Jeg hedder Camilla Fabricius, og jeg er gruppeformand for Socialdemokraterne i Aarhus Byråd. Det kan ikke passe, at en gymnasieelev med akademiske forældre og et snit på 8 oftere vælger universitetet end hans klassekammerat med ikke-akademiske forældre og et snit på 9. Hvis vi skal sikre, at Aarhus er Danmarks bedste studieby, så er det vigtigt, at du som studerende engagerer dig, også i valget til bestyrelsen for Aarhus Universitet. Jeg vil varmt anbefale dig at sætte kryds ud for den lokale debatmand, Christian Madsen. Det vil være et rigtig godt valg. Universitetet har brug for det, Batman. Derfor skal du stemme på Christian Madsen til universitetsvalget. Du finder mig øverst på Frit Forums liste, den eneste liste til venstre for midten.